Kig ud. Men hold ligesom fokus på, at I skal rundt i den der krejle. Så hold det der til. I kan se, at jeg er så langt med det. Men jeg kan stadigvæk træde med den venstre. Jeg kan stadigvæk få lidt fart. Hold det. Og lad os tage en ordentlig omgang til siden igen. Den eneste måde, man kommer til at køre et godt sving på, det er simpelthen ved at lægge sin vægt ind i sving, men beholde rulleskøjterne ude. De fleste af os har en tilbøjelighed til at sige, det er sgu lidt udtrykt det der. Så sætter vi støttehjulet ud. Så sætter vi støttehjulet ud, og så får vi os faktisk ikke lænet ordentligt ind i sving. Og det er sådan set det, der ødelægger. Det går også sådan lige. Også gøre det, at man træder ud og gør sådan der. Så man ligesom laver et tag, som man vil lave, når man kører fremad. Og endelig så kan man så gøre det, at man sætter lidt fart på. Kommer også til et sjovt, når man er væk på at vise. Og
så bare rundt. Så går det meget, meget nemmere med at blive baglæns. Tricket i det er, og jeg vil godt se, prøv at øve jer lidt på det. Tricket i det er, at man hæver sig op på forhjulet og drejer. Og når man skal den anden vej rundt, hæver man sig op på baghjulet og drejer. Det andet trick, der er i det, er, at man skal have en lille smule kraft, når man gør det. Fordi ellers så virker det. Så prøv at køre baglæns. Altså,